Velkommen, står der, og det vil jeg selvfølgelig også gøre. Velkommen til Herning. Velkommen til det bibliotekspolitiske topmøde, hvor vi i to dage skal sætte spot på en af velfærdssamfundets store demokratiske institutioner. Folkebiblioteket. Vi er 431 deltagere, og jeg ser frem til en spændende debat med fagfolk, kommunalpolitikere, folketingspolitikere og minister. Og netop debatterne og meningsudvekslingerne. Det er en del af det DNA, som kendetegner ikke kun Danmarks biblioteksforeninger, men også alle vores biblioteker. At facilitere den demokratiske debat og være stedet, hvor man mødes og meninger brydes, det er en helt central punkt for bibliotekerne. Vi har også lige fået et fint oplæg til, hvordan det kunne gøres. En særlig velkomst til alle jeres nye deltagere, og velkommen til de tre nye kommuner, som har valgt at melde sig ind i vores forening siden sidst. Det er på alle måder dejligt, at jeg med, og jeg synes, det er et stærkt signal. Midt i en brydningstid, hvor der tales public service overalt, informationssamfundet udfordres, og hvor bibliotekets rolle også er til debat. I en tid, hvor læsning og fælles kulturelle platforme står for skud, og en verden, hvor det er svært at finde ud af, hvad der faktuelt er sandt og falsk så er det faktisk fantastisk glædeligt, at der er flere og flere, der rækker ud efter det, som bibliotekerne øh, står for. For få måneder siden, i november 2017, stod vi over for et kommunevalg. Vi skulle bestemme, hvilken hverdag vi ønskede i vores kommune de næste fire år. Et af de vigtigste valgtemaer, i hvert fald der, hvor jeg var, handlede om velfærd. Men hvad er velfærd? Handler det kun om normeringer i daginstitutioner, eller hvordan vi behandler vores psykisk syge? For mig er, handler det om mere. Det handler om at give os alle mulighed for at forfølge vores mål og udvikle os. Og her byder bibliotekerne ind. De er, de er der, når vi bliver klogere, når vi skal udvikle os, både vidensmæssigt, men også kulturelt. De giver os mulighed for at udvikle os og forfølge vores mål. Altså velfærd. For mig handler velfærd også om at hjælpe borgere, der har brug for en hånd. Og her står bibliotekerne også parat. Når man skal lære at læse, og ikke mindst holde lysten ved lige. Når man skal finde rundt i en digital forvirrende verden, i fake news eller bare i e-boksen. Så koblingen til velfærd er tydelig for mig og sikkert også for jer. Men det er den ikke altid lige tydeligt for alle borgere, og heller ikke blandt alle landets lokale eller nationale politikere for den tags skyld. Derfor handlede debatten i valgkampen ofte om mere traditionelle velfærdstemaer. Selvom effekten af bibliotekerne i høj grad handlede om velfærd. Det er naturligvis lidt ærgerligt, fordi bibliotekerne leverer masser af kernevelfærd, hver eneste dag, og det er endda helt borgernært. Men øh, i praksis viser rigtig mange borgere, at de er godt klar over bibliotekets mange muligheder. Det afspejler sig i en stigning øh, i besøgstallet på landets biblioteker. 38 millioner besøgende er en ny rekord og gør bibliotekerne til langt mest besøgte kulturinstitution i antal såvel som i forskellighed i brugergrupper. Jeg har lige set tallene fra Aarhus, og nu kan man godt få lov at prale en gang imellem. Det gør det i hvert fald. Og bare det, at dokken er bygget, har faktisk forøget antallet af brugere med 50 procent. Så bygninger betyder også noget. Fremgangen i besøgstallet skyldes også de mange arrangementer, der holdes. Lige fra forfatteraftener, læser- og lytteklubber, lyt børnetaler, forfatterkurser, mestring af den digitale verden og en hel masse mere. Det allermest glædelige er, at mange steder er fremgangen størst på de borgergenererede arrangementer. Altså hvor borgeren selv kommer med indhold og bruger biblioteket som et fysisk rum, fordi de opfatter det som deres hus. Folkes hus, kunne man sige. Og det er vel naturligt for et folkebibliotek. I det seneste biblioteksbarometer måling fra Kulturstyrelsen kan vi også se, at der er en ganske særlig vækst i antallet af debatarrangementer på bibliotekerne. Noget, som i Danmarks Biblioteksforening bakker op om, og som vi sætter fokus på, og satte fokus på med vores demokratikampagne sidste år. Og nu lidt om vores arbejde i forretningsudvalget. I 2017 har vi haft tre særlige fokuspunkter. Lovtjek af biblioteksloven, Læseløst eller mangel på samme, og e-bøgerne og mulighederne for at låne dem via bibliotekerne. Jeg vil starte med biblioteksloven. Forretningsudvalget, og særligt jeg, hilser et lovtjek yderst velkommen. Verden bevæger sig, og bibliotekerne skal følge med. Det gælder både med hensyn til opgaver, og selvfølgelig også i forhold til teknologi. Vi ser, at samtlige vores nordeuropæiske nabolande tager deres lovgivning op til revision. I en eller anden form. På forskellig vis. Og med forskellige formål. Og dog så handler det om alle steder at adressere den nutid og den fremtid, vi kommer til at stå overfor. Vi ser altså alle de europæiske lande inden for de sidste fem år, minus Tyskland, har været i gang med en eller anden form for revision. De stærkeste eksempler finder vi i Norge, lidt mindre markant i Holland og Finland, men også i Sverige og senest Island har man taget fat på en større eller mindre revision og/eller tjek af lovgivningen og strategier for bibliotekernes virke. Når vi ser på den nuværende danske bibliotekslov, så arbejdes der med meget bred definition af opgaven og formålet men samtidig med en meget smal definition af metoden og platformen til at opnå målet. Et flot formål skal altid opnås, skal altså opnås via forældede medieplatforme. Det er ikke nutidigt. Jeg tror, vi alle kan stå inde for formålet, selvom vi godt kunne ønske os lidt mere tilsvarende ord, som kan afspejle vores tid lidt bedre. Og personligt kunne jeg godt tænke mig, at der kom lidt flere skal-opgaver ind i loven. Eller sagt på en anden måde, lidt mere retning, samtidig med, at selve formålet stadigvæk skal defineres bredt. Så kommunerne kan indrette deres bibliotek efter der, borgernes behov. Skal-opgaverne har nemlig en kæmpe fordel, at man kan sikre, at man alle steder løfter de helt centrale opgaver. Og set fra min stol, mener jeg, at bibliotekerne skal beskæftige sig med tre hovedområder. Litteratur og læselyst. Bøgerne og litteraturen er naturligvis stadig en kerneopgave for bibliotekerne. Demokrati og partnerskab. Der er fuld gang i arbejdet, men det er også helt centralt for vores samfund at sikre alle mennesker, alle borgere mulighed for at deltage. Og selvfølgelig IT og digital mestring hele den teknologiske udvikling forandrer vores verden. Der er brug for, at borgerne kan mestre det, og for at de ikke blot bliver ladt tilbage som passive forbrugere og modtagere, men også til tage en aktiv del i udviklingen. Bibliotekerne skal gøre arbejdet med mennesker og processer til det helt centrale. Og der skal mere end blot stille materialer til rådighed, som den nuværende lov siger. Partnerskaber og demokratiske deltagelse må være noget af det mest centrale for biblioteksarbejdet i årene fremover. Og alt dette kan fremmes ved en revision af loven. En revision, som sigter mod at gøre biblioteket til sted for den nysgerrige og engagerede borger, også i en moderne kontekst. Og heldigvis har vi en engageret og nysgerrig kulturminister. I Danmarks biblioteksforening og i vores forretningsudvalg glæder vi os over, at ministeren har taget handsken op og vil give bibliotekerne et eftersyn. Vi regner med, at man i denne proces, i lighed med vores nabolande, indbyder til en bred og åben debat. Vi og en række andre biblioteksfaglige organisationer bidrager gerne direkte og indirekte med input og idéer. Vi glæder os til nu er den er vist lidt. Vi hopper tilbage til hende. Nu har hun lov at stå lidt lang tid. Ja, vi glæder os til debatten med kulturministeren senere på dagen. Vi har naturligvis også sat temaet på vores topmøde og giver jer ordet, sådan at vi i fællesskab kan komme med et bud til vores kulturminister, mens vi venter på, hvad hun har at sige. Og her er en gylden mulighed. Der er simpelthen posters til alle. Hvis man går ud i forhallen, så har man mulighed for at give sit besøg med at sige, hvad er det vigtigste, og hvad er centralt for bibliotekernes virke. Et andet pejlemærke, jeg synes er rigtig vigtigt at nævne, det er rapporten om læsning og læserløst. Og så tager vi den her. Det er Tænketanken Fremtidens Biblioteker, der sammen med Københavns biblioteker, Læremidler.dk og National Videncenter for Læsning, står bag en kæmpe undersøgelse. En generation af stærke læsere og greb til læselyst. Over 8.000 børns læsevaner er undersøgt, og er nok en af de mest omfattende, som er lavet i nyere tid. En undersøgelse, som skal gøre biblioteket klogere på, hvordan den nye generation læselyst stimuleres bedst muligt. Og det må være en kerneopgave for bibliotekerne. Rapporten peger på nogle alarmerende tendenser, for ikke alene læ læser børnene og de unge mindre i fritiden, det kan gå ud over evnen til at læse særlig længere tekster. Men de, ja, deres evner er også øh, svære. Og en lille anekdote, når jeg på min skole øh, har læsebånd, så har jeg i det sidste stykke tid sådan spurgt dem, og det er i syvende klasse, vi snakker om, for eksempel op til påskeferien, hvor mange har lige fået læst en bog. Det var et relativt nedslående øh, konstatering, at der var ikke ret mange, der havde det. Så der er noget at tage fat på. Nå. Men rapporten har grebet lidt mere videnskabeligt på, øh, øh, an. Den kalder på handling. Og vi opfordrer alle parter, som har noget på hjerte i forhold til læsning og læseløst, til at komme med forslag til en strategi for læseløst og læseløft. Og jeg kan jo med glæde også herfra sige, at forskellige kommuner, blandt andet Aarhus og Odense, øh, sætter det øh, på dagsordenen og vil være med i den her kampagne, men det handler også om forældreorganisationer og andre. Vi tror, at bibliotekerne med deres lystbetævnede tilgang til læsning sidder med nøglen til at holde fast i dette de vigtige ting. Tendenser til løseudfordringer ses altså ikke bare i Danmark. Og i Finland og Island har man allerede kastet sig, man har set de samme tendenser, og kastet sig ud i et arbejde for at imødegå disse udfordringer. Man har indkaldt skoler, biblioteksverden, videns- og ressourcepersoner til at komme med en ene strategi, og det opfordrer vi selvfølgelig også til at ske i Danmark. Lad os tage det initiativ. DB er helt klar, har lagt øh, en opfordring ud på sin hjemmeside og arbejder knaldhårdt på at få partner med. Vi har øh, allerede et møde i næste uge med undervisningsministeren, hvor vi fremlægger nogle af vores tanker og fortæller noget om de organisationer, som står bag. Vi tænker nemlig med udgangspunkt i undersøgelsen, at strategien skal udvikles i samarbejde mellem skoler, biblioteker og forældre, fordi det var jo også mor, der var vigtig i det her. Derfor har vi i første omgang konkret kultur, øh, både begge kulturministerne og øh, øh, vil gerne samle en række organisationer bag det her ønske. Et helt andet emne, og dog, det handler om e-bøger. I 1. januar 2018 blev det igen muligt at låne rigtig mange af de dansk udgivende e-bøger på bibliotekerne. Der er også Gyldendal, Modtryk og Gad igen vil sælge deres e-bøger til bibliotekerne. Det betyder, at over 600 forlag og selvudgivere igen vil udlåne deres e-bøger og lydbøger via e-regionen. Det er jo desværre sådan, at bibliotekerne ikke har den lovgivningsmæssige ret til at købe og udlåne e-bøger, sådan som vi kender det fra den fysiske bog. Den ret har vi haft siden 1947, og i øvrigt efter en politisk kamp, ført af netop Danmarks Biblioteksforening. Men øh, nu er de fleste forlag af frivillighedens vej tilbage på e-regionen. Det tror jeg på, kan have en stor betydning for udlånet, og jeg håber som det ses her, at vi kan opleve samme fremgang i udlånet af bøger, som vi oplevede i 2015, hvor alle forlagene sidst lavede en samlet aftale med bibliotekerne. Det vil være et stærkt signal om et Danmark, der læser, hvis vi igen på denne baggrund kunne opleve en stigning i udlånet. Og herfra skal jeg også lyde en stor tak til Kulturministeren, som satte en streg i sandet over for forlag og i reol, og gav dem et år til at finde en løsning, efter at nogle store forlag i en periode trak deres EBO ud. Jeg tror, det havde en helt afgørende effekt. Og det er meget glædeligt, at vi nu igen har samlet, kan formidle litteraturen endnu stærkere til borgeren. Vi er sikre på, at de 420 biblioteksfilialer landet over, alle bidrager positivt til danskernes læseløst og dannelse. Kampen om e-bøger er ikke kun en national kamp, derfor har jeg engageret mig personligt i at skubbe til udvikling på europæisk plan. Vi er jo op mod stærke lobbyister, men det er dog lykkedes at få forbedringer ind i den oprindelige, meget markedsorienterede tilgang, man har haft fra EU-kommissionens side, hvor man nemlig også arbejder med det her. Og jeg og andre arbejder videre gennem vores europæiske interesseorganisation i hvor vi arbejder på en ny EU-copyright-reform. Men også skal vi nævne vores IFLA, verdensorganisationen for biblioteker, hvor vi også er stærkt repræsenteret de rigtige steder øh, med gode folk. Og jeg håber, at de frivillige aftaler, man har indgået i Danmark, kan inspirere andre lande, selvom der er forskelle. Og øvrigt, så ligger der også en opfordring til jer, om at deltage i en IFLA Global Vision øh, Session, hvor man snakker om præcis de samme ting, som man gør i Danmark den 23. maj. Øh, vil, vil der være en mulighed. Men prøv at orientere jer i materialet. Der ligger en flyers om det. De er delvist selvbetjente biblioteker. Og der kom det. Den offentlige sektor skal naturligvis hele tiden udvikles. For borgernes og samfundets skyld. Et af de mest innovative tiltag i den retning har efter min mening været, et, har været de, del, de delvist selvbetjente biblioteker. Men længere åbningstid er vi stigende grad nået ud til nye brugergrupper, som hed til at være svære at nå. De travle børnefamilier og de unge, og der, det er opnået med et minimalt brug af ekstra ressourcer. Og når vi når bredere ud, spejler vi, afspejler, afspejler det sig også i et øget aktivitetsniveau. Og med de stadig flere borgerdrevne aktiviteter, rigtig mange kommuner har taget ideen til sig, og vi skal blive ved. Men der er faldgrupper, vi ser biblioteker helt uden bibliotekar. Uden faglig personale kan det jo let udvikle sig til rene opholds- og væresteder for grupper af borgere, eller måske bare golde bodepoter uden lokalt liv. Det synes vi ikke er en god idé. Kvaliteten i tilbuddet forder naturligvis fagligt kvalificeret personale. Sådan er det også på bibliotekerne. En anden udfordring. Nå, for sådan da. Det går godt med det her skiften her. Ja, det kan godt være, at jeg skulle kigge lidt op en gang. Ja. En anden udfordring på bibliotekerne er, at de er et spejl af samfundet, og vi tiltrækker de lidt mere skæve borgere. Og rigtig mange steder håndterer man det rigtig godt. Og tænk, biblioteket er et tilbud til alle borgere. Ikke kun dem, der er privilegerede. Og det er et fantastisk gode i en tid, hvor der bliver talt om at skabe ghettoer i vores samfund. Bibliotekerne skaber jo netop integration mange steder, fordi de gør en indsats. Men det kan godt give udfordringer i nogle, øh, med, ud, med uro og utryghed i nogle gange. Og her er vores opfordring, at det generelle kommunale sociale beredskab træder til, og det gør det effektivt og godt næsten alle steder. Bibliotekerne skal også selv tænke, hvordan man kan skabe aktiviteter med kultur i åbningstiden statement heroppefra, og det er den rigtige slide. For hvis der er liv og aktivitet, så viser det sig faktisk, at der er mindre uro. For eksempel, og det er taget fra København, hvor man for nylig viste, at man godt kunne måle kulturarkelsemangernes effekt på at kvæle uro. Så selvfølgelig skal der fyldes med god og meningsfuld øh, aktivitet. Og vi skal være rigtig, rigtig stolte, at vi har et samfund, så man kan stille sine faciliteter så åbent til rådighed. Det må være, fordi vi trods alle mediehistorier har et trygt og stærkt samfund med stor sammenhængskraft. Demokrati -uge. En sammenhængskraft og demokrati var på dagsordenen, da DB sammen med de lokale biblioteker skød vores bibliotek ud af i oktober 2017. Hele 91 kommuner deltog og satte fokus på bibliotekerne og demokratiet op til kommunevalget. Her viste bibliotekerne landet over, hvor kreative og nærværende biblioteker kan være, man satte en del steder af dagsordenen for lokalsamfundet og for den lokale valgkamp. Formålet er klart. Vi vil vise, hvad man kan bruge et moderne folkebibliotek til, og mange partnerskaber og forbindelser til lokalsamfundet blev skabt, og vi viste flaget. Og det synes Kulturministeren også er en god idé. Demokrati er deltagelse. Er alt for vigtigt til at overlade til politikere alene? Jeg tror faktisk, at det er sådan det er. Og det var jo en del af den kampagne, vi lavede. Altså den, felt, eller den centrale del, hvor vi fik en lang række meget meget forskellige danskere til at udtale sig i så bare et lille udblik. Man kan sagtens se den endnu. Vores forretningsudvalg vil gerne lave den slags kampagner årligt. Og øh, i det næste, det næste er ord. Og især undertitlen er jeg ret vild med biblioteket giver dig ord. Og det handler jo både om at få ordet via, eller tage, øh, søge ordet via litteraturen, men måske også tage det rent fysisk. Det er et anderledes tema end demokratitemaet, men ord, danser og demokrati er begreber, som hænger uløseligt sammen. Vi starter kampagnen på FN's internationale læsedag den 8. september men hører mere om det senere og se alle de posters som fylder bibliotekerne ud med, som kan fylde bibliotekerne ud med budskaber skabt af fantasi rundt om i landet. Kampagnen skal minde os om at vi ikke at for at sikre minder os om at vi ikke arbejder bare for at sikre en institution som biblioteket, men arbejder for den betydning som biblioteket kan bidrage i forhold til borgerne og lokalsamfundet at ordet har magt, og at vi i fællesskab kan bruge det. Biblioteket er på mange måder en succes, i hvert fald hvis man spørger borgerne eller brugerne. Vi skal bare blive bedre til at fortælle om det. Og det er også det, vi går efter, når vi målrettet arbejder på at sætte Danmarks biblioteker til debat og vise deres værdi på folkemøde, kulturmøde og bogforum. Det handler nemlig om, en række, om at række ud og være der, hvor dagsordenen udformes, så også i år vil vi bruge ressourcer på at være til stede. Også her. Kulturministeren har allerede meddelt, at hun kommer og diskuterer en national strategi, øh, læsestrategi på folkemødet. Til slut, og det er langt hen den her, vil jeg prøve lige at rive noget af det op, og få lige at få det skarpe billede, hvad der står på spil. I midten af 1800-tallet, efter en rang, lang række militære nederlag, og midt i en brydningstid, besluttede borgerne, at de vil ruste sig selv og landet til nye tider. Derfor skabte de institutioner som folkeskolen, folkehøjskolerne og folkebibliotekerne, men også demokratiske folkebevægelser som andelsforeningerne og fagforeningerne og alle mulige andre foreninger. Alt imens man kæmpede for det spæde demokrati. Alle skulle med, og nøgleordet var viden, danse og uddannelse, men også nysgerrighed og engagement. Min påstand er, at vi også i dag i Danmark har brug for nogle af de samme kernekompetencer, fordi vi står over for en lang række udfordringer. Vi bliver presset af en digital verden. Hvis convenience, altså behagelighed, vi på den ene side nyder godt af, men som vi på den anden side bliver ført bag lyset af, på grund af manglen på troværdige oplysninger og udsalg af vores personlige data. Vi bliver presset af en stadig større individualisering og fragmentering, på nogen måder er det selvfølgelig godt for individet at være sammen med nogen, som man lige svinger med. Men en udfordring for sammenhængskraften er det alligevel for vores land. Vi bliver udfordret på den kulturelle sammenhængskraft, når vi ikke læser, og vi dermed ikke kender vores litteratur, eller har en kulturel platform at stå på. Og når vi i højere grad bliver kulturelle konsumenter og ikke aktive aktører. Og måske. har vi fået sværere ved fordybelse og de dybe og langvarige relationer. Uha, for en kulturkonservativ pessimist, der står heroppe. Men sandheden er jo, at hvis bare halvdelen af det her er rigtigt, så har vi brug for aktører og institutioner, som kan give tiden modspil og indspark. Og her kommer bibliotekerne ind, og med de kvaliteter og værdier, som bibliotekerne står for. Lad os bruge de fælles fysiske mødesteder. Steder, hvor man kan fordybe sig og blive klogere sammen. Steder, hvor man kan blive inspireret og engageret. Steder for kulturel oplysning. Steder for den nysgerrige og engagerede borger. Steder, hvor borgerne får ordet. Ordene hentet i litteraturens og bøgernes verden, men også borgernes egne ord, som de fylder vores huse med, når de mødes uformelt i læringsrum til debatter, eller til workshops. Alle statistikker viser, at vi når bredt ud. Vi er den suveræn mest besøgte kulturinstitution, mål i antal og målgrupper. Men min ambition er at nå endnu bredere ud. Især til de grupper, som ikke selv griber eller tager ordet. Jeg ved, I deler samme ambition og i daglig på alle mulige kreative og konstruktive måder prøver at efterleve det her. Jeg mener blot, at ambitionen om at give borgere, endnu flere borgere ordet kræver et revideret, en revideret bibliotekslov, som sætter mennesker og ordet i centrum. En lov, som skal have et bredt sigter og formål, men som samtidig også viser retning. En retning, som peger på litteratur og læseløst, på involvering, deltagelse og demokrati. En lov, som sætter mennesker og ikke materialer i centrum, men giver borgerne ordet. Bibliotekerne skal være det lokale mødested for den nysgerrige og engagerede borger. Jeg håber, I vil diskutere disse vigtige temaer ude i jeres respektive parti- eller faggruppemøder. Og jeg giver jer ordet.